Hej, mit navn det er Nana, og jeg vil rigtig gerne vise, hvordan man kan lave de her ombre-læber. Der er nok mange, der kender den her ombre-frisyre, hvor at ens bund er mørk, og så fader håret ud og bliver lysere og lysere og lysere. Det er lidt eller det samme, jeg skal gøre på læberne. Det her med 2 farver, der ligesom bliver blandet sammen. De farver, jeg har valgt at bruge, er sådan lidt lilla aubergine-agtige og blendes ind sådan noget lyst. Men man kan bruge alle farver. Det jeg skal bruge, det er en concealer, en meget lys en af slagsen, en lip liner, en meget mørk en af slagsen, og en læbestift, hvor jeg har valgt den her lille aubergine blommefarvet. Og så bruger jeg også min læbepensel. Det jeg starter med at gøre, det er at putte lidt concealer lige på midten af læberne, fordi det skal være meget lyst. Når jeg har gjort det, så tager jeg min meget mørke læbepensel. Hvad snakker jeg om? Lip liner. Blyant. Og den kører i kanten. Så hvis man lige åbner munden en gang, så har man typisk glemt, eller ikke kunne komme ind og ramme helt inden. Så det gør jeg lige. Så ser det ikke så dumt ud, når man åbner munden senere og snakker. Så tager jeg min læbestift, som er den her lille af, og den påfører langs kanten af min lip liner. Nu handler det for mig om at blende de her 2 farver, den lyse og den lilla sammen, så jeg får den her ombre-effekt, den her overgang mellem de 2 farver. Jeg gør ved at dube penslen stille og roligt på. Man kan også bruge fingrene, hvis man synes, det er nemmere. Og så har jeg faktisk min ombre-læber.